Der er en masse varm luft, der er stået til værs, og det gør så, at der opstår et lavtryk ind over land. Og det trækker så vind ind fra havet. Vinden kaldes sommermonsunen, og den rummer fugtig havluft. Og så ind over land, der stiger vinden til værs, og så kommer der en masse kraftig regn. Ja, nemlig. Det var alt for denne gang. Bamse er ude og gå en tur i skoven. Nej, der er regn på vej. Bare mit hus skal klare det. Bamse hader vandekanden. Og vi siger tak til Bamse, som ofrede sit liv for denne udsendelse.